Så du med kronisk hovedpine, hvor du har hovedpine i mere end 15 dage over en længere periode, så prøv at se med her. Kronisk hovedpine er en meget begrænsende tilstand og kan have stor indvirkning for ens livskvalitet. Derfor er det meget vigtigt at få professionel hjælp til at få undersøgt din hovedpine, da der kan være mange forskellige årsager til, hvorfor du får det. Vi besidder nemlig en specialiseret viden omkring kroppen og kan derfor altid hjælpe dig videre til bedre livskvalitet. Hos Randers Hovedpine Klinik har vi tiden til at høre hele din historie og kan derfor igangsætte tiltag, som kan fjerne eller i hvert fald mindske din hovedpine. Så book en tid hos Randers Hovedpine Klinik på Toldbodgade, hvis du behandles bedre.